Her ser en film om jætter, guder og trolde fra Udgård. Jætterne gik og skulede imod Asgård, mens de bøvsede og spyttede. Imens alt dette foregik i Asgård, blev der født flere og flere jætter i Udgård. Der kom en jætte til og til og til. Jætter og den slags kunne godt finde på at gemme sig. Der er mange dyr i Udgård. Der var også trolde, og guderne prøvede at bekæmpe dem. De tre guder, Odin, Thor og Loke, beskyttede Asgård mod trolde og den slags.